Det er ikke rart at spise med andre. Ubehaget ved mad stiger. Hjertet banker hurtigere, mavesmerter. Det er svært at falde i søvn. Måske har du selv oplevet nogle af de her ting, eller kender nogen, der har. For spiseforstyrrelser er desværre meget udbredt blandt unge. Og det er ikke kun kvinder, der bliver ramt. Mere end 15.000 danske drenge og mænd har en spiseforstyrrelse. Men det er også en sygdom, man kan blive rask fra. Og det kræver først og fremmest, at man tør bede om hjælp. I dag er omkring 75.000 danskere ramt af enten tvangsoverspisning, bulimi eller anoreksi. Tvangsoverspisning er den spiseforstyrrelse, de fleste lider af. Hvis du tvangsoverspiser, så indtager du store mængder mad i et kort tidsrum, også selvom du ikke føler dig sulten, og du gemmer det væk fra omverdenen, fordi du måske skammer dig over det. Det er de negative følelser og tanker, der fremprovokerer overspisningerne, og du trøstespiser for at dulme sorg, vrede og andre ubehagelige følelser. Og selvom tvangsoverspisning er den mest udbredte spiseforstyrrelse, så er der først for alvor kommet fokus på sygdommen de seneste år. Bulimi er den næst mest udbredte spiseforstyrrelse, og sygdommen minder faktisk lidt om tvangsoverspisning, fordi man på samme måde spiser ukontrolleret, til man er overmæt. Men lider du af bulimi, styres du også af frygten for at tage på, og derfor kompenserer du for overspisningen. Og det kan ske ved, at du kaster op, dyrker overdreven motion eller spiser afføringsmidler som en form for udrensning. På den måde forsøger du at opnå kontrol igen. Dine overspisninger og efterfølgende opkast foregår som regel i det skjulte, og de fleste, der har bulimi, er normalvægtige, så det kan være svært for omverdenen at opdage, at du faktisk er syg. Følelser som skam, skyld, væmmelse og lavt selvværd går igen hos både tvangsoverspisere og bulimiramte. Og mange veksler mellem slanke og faste kurer. Anoreksi er den farligste af de tre spiseforstyrrelser. Og hvis du er ramt af netop den spiseforstyrrelse, har du et stort ønske om at blive så tynd som muligt, og når som regel ned på en kropsvægt, der er 20% under din normale vægt. Der er måske en kemisk ubalance i din hjerne, dit selvværd er lavt, og du hader dit eget spejlbillede. Din perfektionisme er ekstrem, og dit behov for kontrol er stort. Og det er det behov, du forsøger at tilfredsstille ved at styre din mad, din motion og din vægt. Men tager det overhånd, kan du blive din egen værste fjende. Som anoreksiramt har du mere end 5 gange så stor risiko for at dø som den øvrige befolkning. Men langt de fleste når slet ikke derud, og størstedelen bliver helt raske eller får det bedre, hvis altså de får professionel hjælp. Er du ramt af en spiseforstyrrelse, så får du ikke den mad, din krop kræver for at kunne fungere normalt. Du får for få vitaminer og den forkerte sammensætning af kalorier. Derfor vil du miste knogle, muskel og fedtmasse, også i hjernen og langs med nerverne. Det gør dig mere modtagelig over for andre sygdomme, og det kan være decideret farligt, hvis du bliver syg under en spiseforstyrrelse. Hvis du er bange for, at du er ramt af en af de her typer af spiseforstyrrelser, så skal du huske på, at det ikke er noget at skamme sig over. For du er ikke din sygdom, og der er mange derude, der har det ligesom dig. Selvom det er svært at bryde med vaner, som man har opbygget over meget lang tid, så er det altså muligt. Og det kræver professionel hjælp. Det er derfor vigtigt, at du søger hjælp, hvis du oplever nogle af de her symptomer, eller kender nogen, der måske er ramt af en spiseforstyrrelse. Og hvis du ikke lige kan overskue at tale med dine venner eller familie om det, eller ikke har nogen at tale med, så kan du ringe ind til Landsforeningen mod spiseforstyrrelser og selvskade. Linket til deres hjemmeside, det finder du i beskrivelsen her under videoen.